du have smøg? Sige, der kommer en G. Hey, G! Du gør det også. Ja, man. For små. Du gør det også. Ja. Tag syg. Det hjælper, så kommer du væk fra virkeligheden. Put den ind i munden. Put den ind i munden. Lækkert. Ja, det går, mand. Ja. Det går. Stoffer er sgu for dumt. Det burde stoppe, la-da-di-la-da-dum. De kan jo komme til at koste ekstra. For eksempel fra politiet, som du betaler 2.000 kroner. Ja, du hørte rigtigt, 2.000 kroner. Misbrugskonsulenter, de prøver bare at hjælpe dig. What's up? Vil du have en smøg? Mom. The bar, Hvor er du? Okay, hvad så? Hvad så med det sjøj nu også? Gør nu. Nej, har du stillet den? Nu? Ja. Han drak det.